Der skal vi først snakke om noget AI, noget såkaldt artificial intelligence, Internet, ja. som man bruger til fugleovervågning nu. Så skal vi snakke om et. Øh, lad os bare kalde det et gammelt mysterium øh, i Filippinerne. Der er nogen, der vil sige på Filippinerne. Der vil jeg sige, kom nu. I Grønland. Kom nu. Så skal vi snakke om, at det er, jeg, det er blevet meget, meget farligt. Øh, vi skal smutte til Brasilien bagefter, hvor vi skal snakke om en ikke så grøn aftale, som er ved at blive på benene. Så kommer der tre nyheder, som er hurtige. Så kommer der en quiz. Mm -hmm. Og så kommer der to spørgsmål for lytterne i dag fra henholdsvis Rasmus og Marius. Øhm, hvor er quizens færd i dag? Mm, og det er en, det er en meget distinkt lyd, jeg har taget med i dag. Så hvis du kender lyden, så er den ret nem at gætte. Men derudover så tror jeg, at den, den er meget normal. Det er ligesom, når man smager en eller anden form for eksotisk juice. Mm. Og man er sådan... Oh, okay. Eller yeah. et nyt stykke kød. Det smager lidt af kylling. Ja. ja, det gør det jo altid. Yeah. Okay, nom jeg, vil, jeg håber, jeg får syv point. Mm. Vi kaster os over det. Mathias Bond, okay. Ja. Så bliver det sgu mandag igen, hva'? Læg nogle ord på mig. Hvordan står det til? Jamen, øh, det står sgu okay til. Der er, ikke, der er ikke det store at rapportere. Det, det har været en hård weekend. Jeg har haft besøg af min gode, gamle kammerat Jack, som bor i Berlin. Så der har været rigeligt at se til hele weekenden. Man skal jo underholde ham som et lille barn hele tiden. Han har så jo øvrigt også fået et barn. Sindssygt. Wow. Hvad har I givet jer til? Hvad har aktiviteterne stået på? Jeg har primært bare stået på at hænge ud. Ligesom i gamle dage. Lige få noget mad. Noget at spise. Og så spise. så spise. Lade lidt mad. Ja. Um, der har faktisk ikke været det store på tapetet sidste du? Uh, jeg er godt gammeldags uh, uh, arbejdsløs stadig jo, ikke? Så det er, det er en masse med A-kasser og sådan noget, og det elsker alle jo bare. Det er det er fedeste. At sidde og kigge uh, ud over en af jobs i mediebranchen. Det er fantastisk. Man okay. kan, man kan doom-scrolle på LinkedIn. Ja, Ja, jamen, jeg har sgu også kigget lidt på LinkedIn, ikke? men det er... Øh, jeg ved ikke, øh, skete der noget med jobopslag på et tidspunkt, hvor man bare lavede sådan en template, der hedder, vi leder efter en med 3-5 års erfaring, der er nyuddannet, der har lyst til at starte i en entry-level position øh, med super lav løn? Altså, jeg, for, jeg forstår ikke nogen af de der jobopslag. Det kan sgu da godt være. Der øh, Jeg synes også, det er... Øh, der må være nogle HR-folk derude, synes jeg, der ligger lidt, lidt til den lade side, fordi det virker også som om, at i stedet for at specificere og så sige, at det er de her tre kernekompetencer, du skal kunne opfylde, så får man en liste med sådan noget 8-10 stykker, hvor det skal du helst gerne kunne. Du skal kunne optimere og så skal du være dygtig til at lave buketter samtidig eller et eller andet. Det er, der bliver virkelig skudt med spredt havl derude. Der er det altså for dig, at du binder sgu en ret grim buket. det gør jeg da overhovedet ikke. Jo, du fucking gør så. Nej, jeg har da alt muligt fagteori kørende og alt muligt. Du binder en dårlig buket. Hold kæft. Det bliver bare ren korn. Ude i naturen og samle nogle korn. Har du noget imod korn? Nej. Du hader Danmark? Mm, lidt. Det er jo sgu til Nej, det gør nu. Øhm, ja, så jeg, jeg tror, at i sidste uge, der sad jeg bare og blev sådan lidt sur på de der jobopslag. Jeg tænkte sådan, det må jeg simpelthen, det må jeg gøre bedre, det der. Ja. Hvad med det, dig? Øh... Har du noget på topelet? Uh, lad os se. Hvad er nyt, hvad er nyt, hvad er nyt? Bliver du, øh, du ramt af nogen aprilsnære? Mm, nej, men det er fordi, jeg har så skarpt et øje. Der er nej. intet, der simpelthen går mig forbi. Der er intet, der går din næse forbi? Nej. Og dine skarpe øjne? Nej. Mine... Skarpe, stigende øjne? Ja, stierne øjne og mine øjne. Der ligger utrolig langt ind i hovedet på mig. Mm. Og min næse, der går utrolig langt ud. Du har jo aldrig haft brug for en solbrille. Nej. I Adeligt. hele dit liv. Jeg har simpelthen... Jeg skal, jeg siger, der er intet sollys ramme i Det er øjne. en slags markise, du har kørende i panden på dig selv. Jeg har altid kaldt mig selv, senor marquis. <laughs> jeg skal kigge direkte op i solen her, for at den rammer i Ja, okay. Det er simpelthen to dybe, dybe, dybe skovsøer. Ja. Med krystalklart vand. Nej. Ikke jeg har tid. øjne som Daniel Craig, der var altid skygge på, fordi mine øjne de så, så langt i banket ind i hovedet på mig. Daniel Craig, mand. Den kartoffel. Hvad sagde du? Han ligner en kartoffel. Han ligner James Bond. Han ligner en øh, engelsk kartoffel. En engelsk kartoffel? Er der, er der nogen ny James Bond endnu overhovedet? Han er jo stoppet. Er han stoppet? Ja, ja. Han gider sgu ikke mere. Han er også fordi... Spoiler alert, det var også fordi, han døde den sidste. <coughs> Død James Bond nu igen? Ja. Har der ikke været noget der snakker om, at det skulle være ham i Dries Elba i nogle år? jeg tror sgu, han er blevet for gammel, du. Han er jo nødt til at blive sådan noget 58 nu. Ja, i Elba 58. Ja. Han kan godt lide Ja, yeah, det tænker jeg også. Jeg, jeg ved, ved, noget, der faktisk kunne være fedt, hvis man, hvis man skulle bruge Idris Elba, ikke? det er sådan en one-off-agtig. Mm. Lad os sige Casino Royale, på en eller anden måde. Ikke? Bare sådan en enkelt historie med Idris Elba. Jeg er stadig fyrer med. Ja. Prøvede de så ikke også med, at der skulle være en ny 007, der skulle være en kvinde og sort i den seneste? Eller det? Ja, så han bare var James Bond, men hun var 007. Okay. Så hun overtog kodeordet og navnet et eller andet. Mm. Men øh, ja, ja. Jeg synes bare, de skal generere Sean Connery og få ham tilbage. Sean Connery. Så vi kan få en god gammeldags mand, der snakker ligesom Alexander Holm. Med måtte. Det uf, har du sindssygt. Der er mange, der er ikke hård på den mand. Det er det noget med, at du har taget et lyttercitat med den her uge. Har okay. det? Eller et, et, et uden citat. Ja, dude. Jeg sad lige og lavede... Jeg har så fucking grineren, så jeg lavede lige en april snart i dag. Ja. Og jeg bare skrev ind på det sociale medie, jeg nægter at kalde det ekse. Twitter. Twitter. Så skrev jeg job øhm, jobnyt. Mm. Æ, en, der hedder Kenneth, bare en god dag, noget joke, noget lol. Kenneth, præcis min assistent, og jeg starter i Landbrug og Fødevare som projektleder på den nye kampagne, som hedder Endnu mere gris på gaflen. Mm. Og så skriver jeg, nej tak til Polsk Svin, ja tak til Dan kris. nej tak til Afviklet Landbrug, ja tak til Udviklet Landbrug, ja tak til Venstre, ja tak til Danmarks Demokraterne, nej tak til Tude Tosse, CO2-afgift, vi glæder os. Kommer det ind, florerer lidt rundt, derinde mm. bliver delt lidt, og så tænker som en del af jokes, hvad lidt dele et citat, hvor jeg tænker, vi kan starte, vi kan lade, som om vi starter på pointen, eller kampagnen med det her, mm. og så er jeg inde på Danske Svineproducenter, og sjofler lidt rundt, og falder over en pressemeddelelse, som hedder Sæt os fri, og den er ikke for sjov. Nej. Og så er der et citat, og nu læser jeg op, nu citerer jeg. Det her, det er, ja. Så skriver de, man skal nu engang leve, før man kan dø. Og derfor skal de dødfødte pattegrise selvfølgelig ikke tælle med i nogen som helst form for statistik, hvilket vi har sagt mange gange. Det her, hvor jeg tænker... Ja, det er ja, sindssygt. Ja, men altså... Hvor mange, hvor mange dødfødte der, er der egentlig taler om? Jamen, hvad det? det? må være en anseelig mængde siden, at det kan betale sig ikke at skulle betale dem med. Jeg kan ikke huske, hvor mange der faktisk er. Jeg tror, det er... Jeg kan ikke huske præcis procentdelen. Eller mm. Jeg ved det faktisk ikke. Jamen, så lad os slynge et eller andet ud. Men... Nogle, altså, et, bare et løgnertal. 1. april-tal. Jeg tænker, vi kan sige med ret meget sikkerhed, at hvis at det er tallet er højt nok til, at de synes, at det skal ignoreres, ja. så kan vi være sikre på, at det faktisk ikke er et helt lille tal. Ja. Ja, man kan sige, dansk der dør, det svinger jo lidt, hvor mange der dør. Jeg går efter 3.000. Nej, jeg går jo, jeg går efter 3.500 om dagen. Ja, men det tror jeg ikke er helt. Det tror jeg ikke er, det er et helt dumt bud. Nej. Øh, og ved du hvorfor? Hvorfor? Det er fordi jeg tænker, at hvad det hedder så øh, vil, vil tallet af øh, døde pætekriser om dagen det vil også komme ned et sted, hvor der rent faktisk vil være et fald i forhold til. Den målsætning, man satte sig for nogle år siden, der, da den var 27.000. Okay, ja. Den er selvfølgelig god. Ja. Ja. Så får man i... i, i hvad er det? Hvad er det hose, hose og pose? Pose og sæk? <laughs> du får i hose og pose. Hose og pose. Som man altid siger. <laughs> uh, okay. En pose Så det går skide godt ind hos danske svineproducenter. De er stadig glade. Jeg tror de synes det er irriterende at der kommer sådan lidt nogle krav til svinetransporter og den slags selvom der først er en fasning om sådan noget 150 år. Mm. Men altså. ja, vi har jo en vi har en god gammeldags øhm, special fra Bornholm. Ja, det er rigtigt med øhm, både med Birgitte Dam og ditte øhm, Eriksen fra ja. Djuns beskyldte hvor vi snakker om de to ting der. Hvor man ellers kan få lov til at høre hvor øh, altså hvor gode betingelser vores vores svin får når de er under transport. Det er et vanvittigt område. Ja. Det er vanvittigt. Vi behandler svin i dansk landbrug, behandler vi, vi behandler dem faktisk værre en grøntsager. Ja, ja jeg tænker altså, man, der man tæver, er ikke engang man, teo tæver ikke grøntsager, for eksempel. Der er jo en af Danmarks største svineproducenter, der lige fik en bøde, fordi er på hans besætning, så var der lige 13 svin, der var blevet tædet med en hammer. Ja, hvad? Så er de blevet tædet med sådan en stempelhammer, du ved, med svin, så kan du... Jeg ja, man stadig gøre det, men så får du kan kende dem, så har du sådan en hammer, hvor du kan sætte sådan en skift... Telt. ligesom forestiller sådan en hammer, og så har du sådan en lille ramme, hvor du kan sætte små plader ind på. Hver plade er til tag. Altså man kan tag dem? Okay. Yes. Ja. Og så er der pike på. Mm. Så hvis du slår dem med den der hammer, og jeg ved ikke, om de putter farve på, så får du ligesom, så får de sådan en instant-tatovering. Og uh, så de, kunne man se, at der er 13 svin, der bare er blevet tæde med sådan en hammer. Okay. De, og det, man ser det på slagterier. Der render jo dyrlæger rundt og kigger på, mm. om der er slagmærker i kødet. Altså de er slået så hårdt, så at det er sat sig i kødet. Ja, okay. Og det er det, så får han en bøde. Altså, ikke, han bliver ikke frataget retten, det her dyr. Så får han en bøde, og så er han sådan... han synes, bøden var for høj, så han har været inde og angt dommen. Mm. Og der fik han også lige medhold, medhold eller et eller andet i mm, Ja, det ved, jeg ikke, det ved jeg ikke. om der er faldet dom i den dom endnu. Men det er der, hvor jeg tænker, at hvis man tæver sin dyr med en hammer, så skal man ikke have lov til at dyr. Nej. Så er du bare... I, på sekundet, så får du frataget retten til nogensinde at have dyr. Ja. Hvis ikke der, hvornår så? Altså helt ærligt, du tæver din svin med en hammer. Ja. Altså, det er jo ikke fordi, at og det, er ikke, det er bare et svin, der lige har fået et lille desk. Det er 13 svin, der er taget med en Og nu, nu, snakker vi heller ikke, at vi skal give hvad det her, et eller andet form for husdyr en, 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 grov oplevelse i forhold til måske at rende ud for en bil på en vej, eller et eller andet, sådan, så de bliver, rent faktisk bliver bange for altså, sådan, sådan selvbeskyttelse på en eller anden måde. Det vi snakker ikke. bare en, en person, og nu siger jeg det bare, der måske har lidt vrede inde i knoglerne. Ja, der er nogle svin, der ikke vil flytte sig, når de skal mm. ud slagteri eller et eller andet. Får de skulle lige nogle bank? Der får det lige med. Der er jo ellers masser af plads at rende rundt på. Altså, det er jo fordelen ved svinefarmene. Det er jo, at der er så meget plads til dem indenfor. Så de kan bare flytte sig et andet sted hen. Ja, der kan man sige, det er jo fedt, at de... At de, at de hvis de hvis de står tæt nok, så falder de ikke. Ja. Så de snubler ikke og slår sig. Nej, nej. Det er jo godt for dem. Det er lige før, de er placeret tættere sammen med en pose ris. Ja, men jeg vil sige, det er også lidt synd, at man ikke stabler dem. For man stabler dem, og de slet ikke kunne rykke sig så er der altså ikke nogen, der falder. De har altså sådan en meget fed låsemekanisme, hvor det er sådan et ben på hver side af ryggen. Ja. Så falder de heller ikke. Det er, ligesom lego-klodser dem sådan. Det er ligesom LEGO jo. Det er, Bare, smart. det er Guds LEGO klodser Så behøver de heller ikke nogen gange, når de går på de der tramme gulve, så kan deres øh, små... Når de, når, de får, når de får hårene, ja, de, så kan de, de, de ned imellem. Ja. dem, ikke? men ja. det, det, får de kun, hvis de går for meget rundt. Ja. dem nu til at stå stille. Ja. Altså. Eller giv dem gummisko på. Giv dem nogle små gummisko. Nej, det koster penge. Nej, det er rigtig Ja, det kan jeg ikke løse. Desværre, der er ikke noget at gøre. Og nu, vi kaster os ud i nogle nyheder. Den første nyhed, den er øhm, den handler om artificial intelligence, ja, som man nu bruger til fugleovervågning. Og nu skal du bare høre. Det man gør, det er i det her, det er så i Sierra Nevada. Sierra Nevada mm -hmm. Der sætter man hver eneste år, der sætter du 1600 øh, mikrofoner ud i sådan nogle kasser, det er de med madpakker eller madkasser. Kan du huske, man har med i... Uh... Er det, det de der cherries? Cherry Computers, eller hvad de hedder? Raspberries. Raspberries. Nej, det her det er bare nogle uh, mikrofoner, som er sat til at optage i et vist tidsspænd. Jeg vil gætte på, det her det er det fuglelyd, så jeg mm -hmm. vil gætte på, at de optager primært om dagen, og højst sandsynligt meget sådan noget i, uh, omkring skumringer, omkring dagryg. for du ved, det er der, hvor fugle, mange fugle rigtig begynder at synge løs. Ikke? Mm. Er det så... ikke også der, hvor de jager mest, fordi der er... Jo, det kan det være. Det kommer lidt an på, hvor man er henne, og hvordan der vil ledes. Men nogle steder vil det være. Nogle steder der er det også det, med så ved de, så sker skift, som dagen, der er det meget man svæler, og så skifter det over som natten, der bliver et så skiftes mm. man lidt, så man ikke overlapper for meget, og irriterer hinanden. Um, anyway, så sætter man 1.600 af de her mikrofoner ud i uh, Sierra Nevada, yeah. ørkenen, yeah. og så står de ellers bare i en hel sæson og optager. Og bare lytter. De står bare og lytter, og samler røv meget data. Det kunne du tage at lære noget af. Ja, yeah. jeg prøver. Mm. Hvad? Det og øhm, så når de ligesom opfanger alt det data, hvis man så skulle sidde, hvis vi skulle sidde, går med, lad os sige, vi havde 1600 mikrofoner, der optager i over, lad os sige, tre måneder, et halvt år. Det er fucking meget lyd. Ja. Hvis vi skulle sidde og lytte det igennem, det kan du ikke. Det, det er der ikke tid, Det vil ikke kunne lade sig gøre. Uh, hvis vi skulle sidde... bare mange, du ved, praktikanter ind? Helt sindssygt. Altså, det her det er virkelig meget lyd. Uh, hvis du skal sidde og kigge på det, mm. du kan godt få lyden, ligesom når du sidder og redigerer, ikke, så kan man se, hvordan lyden den ligesom ser ud. Og det er waveform. Ja, så kan man så og kigge, og så er det sådan, at sidde og spotte fuglekald der og gå ind og lytte. Det er også besværligt. Mm. Det, man så kan gøre, det er, at man lige går ind, og så sørger du for at optage en eller anden kald, så du ved, okay, det er grønt flagspætte, eller det er Ornule, eller et eller andet, og så ser du, hvordan det ser ud på spektrogrammet, og så koder du det ind i en algoritme, så siger du, find det her. isoler dem her. isoler ja. dem her, og så kan den gå ind og godkende dem. Og nu har man programmer, der kan godkende, eller genkende øh, fuglelyde, som kan genkende op til 6.000 arter. Så Aldrig, du kan den. tage de her 1.600 øh, mikrofoners data, og så kan du bare feed det ind, og så siger du, find ud af, hvad tid på døgnet og hvorhenne, fordi du har jo GPS-lokaliteter på alle 16 mikrofoner, hvor og hvornår, hvilke arter er der. Og så får du altså et datasæt, der bare sparker røv. Og så kan du krydsreferere. Mm -hmm. Og så kan du sige, prøv lige at se, det her distributionskort, vi kan lave, og det er med tid, og det er sådan... Åh ja, så kan man lave de der seje hotmaps. 100%. Ja, 100%. Gradienter og helt lortet. Altså, det er sådan noget... Det her, det tager lang tid. Det er dyrt. Øh, der er meget, mm. der skal kodes. Der er meget, der skal laves. Men så snart det er lavet, og så snart man men alt andet lige billigere med AI, går jeg ud fra. Æh, hvis du skulle gøre det her... Hvis du skulle ansætte fire biologer jo, det er jo for dyrt. Ja, hvis du skulle ansætte 1600 biologer til at stå derude et halvt år. Ja. Det, er, det er jo biologer, så de skal ikke have så meget. Nej. Men sådan, det, er stadig, det vil koste noget. Så kan man også sige, når man snakker om, at man optimerer algoritmen, så her, hvis du så finder flere fuglearter, mm. og du finder isoleret deres lyd, og finder ud okay, den ser sådan her sådan her ud, så kan du jo ligesom sige, okay, det her det pølser vi også ind i programmet. Og til sidst, så kan du have i princippet, en, en eller anden algoritme i et eller andet program, der vil kunne godkende, genkende måske næsten alle de omkring 11.000 fuglearter, man kender til. Ja. Nogle fugle siger ikke så meget, så der er det lidt svært. Ikke? Ja. Men stadig, det er jo... Ja, der har vi jo så kolibrien der. Ikke? Mm. Jeg synes sku, det her det er, sådan, det er ret nice. Det er også det der med at bruge lyd på sådan en lidt anden måde, hvor man visualiserer lyden. Det er lidt ja. ligesom, da jeg var nede på Mauritius op til flagmuslyd. Der flagmus mm. det var også noget at sætte mikrofoner op, så kunne jeg se på det, hvornår flagmusen havde været der, fordi de flyver med deres eko. Du gjorde noget altså helt specielt som biolog, jo ikke? Lidt ligesom i nogle gange gør. Du visualiserede også lort. Ja, det gør jeg jo faktisk. Ja. Det er en længere lort. Jeg visualiserede lort <laughs> på en måde, ikke? <laughs> ja. Lade... Det lyder som en slags moderne kunst. Det var meget dyr kunst, vil jeg <laughs> sige. Det der i hvert fald lige... Jeg synes altid, det er lidt... Øh... Og det var også fordi altså jeg er jo ikke jeg er jo pessimist, ikke? Mm. Men jeg er altid lidt bange for at der er sådan nogle der er sådan nogle huller i nettet mm. som man kommer til at lægge mærke til for sent. Du ved, så er der en eller anden speciel form for fugl der har, der bruger en bestemt frekvens og så har, hvis man ikke den var der, og så får man ikke samlet det op. Ja. Og så synes jeg at det hele kan være lige meget. Så skal man ikke bruge det. Ja. Øh, det vil der være, at der vil også være falske positive. Ja. Hvor man tænker, at... Det er øh, bare mig, der går rundt derude og siger... Ja, ja. Og så den sådan... sådan Hov, vi ho, har en høne. <laughs> det vil du kalde en falsk Hæne. positiv. Tak. Han, sorry. ja, ja. Mm. Du vil også have uh, falske negativer. Ja. Det, hvor man siger... Det skal du huske, hvordan det så? En falsk positiv, det er, hvis man tror, den er der. Men det er den slet ikke. Mm. En falsk negativ, det er, hvis man ikke tror, den er der. Men det er den i virkeligheden. Mm. Uh, så det vil der også være. Og de der... Jo bedre algoritmen bliver, jo mere kan man sortere dem fra. Men de vil være der. Ja. og tja. Det er, der, altså der er jo ret meget biologi øh, altså, bare, altså sådan noget observerende biologi selvfølgelig ikke? Altså mm. hvor man er ude og lægge mærke til arter og sådan noget ikke? Det er jo ret meget cutting edge science, synes jeg Hver gang Altså du ved, det er på AI Hvad der er techfronten Og det er Hvad der hedder DNA Og alle de der ting ikke? Og e-DNA og sådan noget mm. Det te, man te, Jeg tror egentlig i mit hoved jo ikke? Der er mm. det meget øh, gummistøvler og loop Ja Og det er det bare slet ikke Nej Både og. De findes også Ja ja Thomas Pape for eksempel, gummistøl og lup. Yes, men faktisk også DNA. Det er mm. lidt det hvor det gummistøl og falder sammen. Mm. Men det er rigtigt, og jo bedre du er til at kode som biolog, jo bedre er det. Og hvis du er ko der kan finde biolog der kan finde ud af at lave øhm... en ko? Hvis du en Hvis du en ko, Hvis du er en, ko? Hvis du er en ko, der kan gå i lab. Ej, hvis du er en biolog der kan finde ud af at lave bioinformatik, altså hvor du tager sådan noget DNA sekvenser, store masser af DNA sekvens og kan gå ind og lave noget analyse på dem i mm. nogle af de her bioinformatikprogrammer så har du et job med det samme. Mm. For der ligger masser af data derude. Det er bare, hvem er bedst til at bearbejde det? Ja, er der. Men det er også Thomas Pape der sagde sådan, han havde lige en... En skuffe fuld med, arter, øh, som man ellers kunne få lov til at skrive... Øh, ja, hvad er der? Han sagde, at man kunne få lov til at... Beskrive, beskrive dem. Beskrive dem. Ja, ja. Hvis du vil ud og skrive en, en, bachelor med speciale i entomologi, altså mm. sådan en lærer om kribbel mm. så er du sagtens beskrive nye arter. Ja, der er masser af dem. Det er bare at tage dem. Fuldstændig. Og måske og også bare, være, altså bare en, en sjov øvelse, ikke? hvis mm. man er biolog. Ja. Hvis du tager ned til, hvis du vil skrive et øh, special, hvis du for eksempel søger til biologi, mm. så okay, jeg vil gerne lave et, en bachelor eller en kandidat. Hvor jeg tager sjov kvote to ansøgning. Ja. Hey, hej, hej. <laughs> jeg har lavet podcast. Æ, så tager du til Eastern Arkbjergene, eller du tager til... Mount Kinabulu, eller et eller andet sted med super høj biodiversitet, mm. eller ind i, du tager ind til Kongo, ja. og så siger du, all right, jeg oh, sætter... det skulle jeg ikke. Ej, jeg tror, du vil være... Jeg tror, du synes, det er spændende. Så sætter du en øh, malice trap, sådan en slags tilfælde op, <laughs> og så siger du, jeg tager tre dage, og så fanger jeg en mm. Så øh, smuler du dem hjem, for du kommer ikke til at få tilladelse til det. Det vil tage dig tre-fire år. Så smuler du dem hjem, kommer og så... Jeg an på, hvor mange jeg har i kontanter? Ja, men den der, tro mig, ja. den er meget, meget, meget... Det, det tager så fucking lang tid. Ja. Og det bliver højst sandsynligt meget dyrt. Mm. Det er en anden historie. Øhm, og så tager du hjem, og så har du simpelthen bare en ordentlig masse med insekter, og med æderkopper, og myopoder, altså tusenben, og skolopenter osv. Og, og der vil være så mange nye arter der. Hvis du tager ind i hjertet af Kongo og samler i sådan en fælde, mm. der vil være røv mange nye arter. Men for at du kan finde ud af at det er nye arter, så skal du kende alle arter først, så du kan se hvilke der er nye. Ja. og så skal man i gang med den der dumme nøgle. Så skal du nøgle. Ja. Og hvis du skal gøre det, der findes jo eksperter på fluer. Okay, de kan hjælpe dig med fluerne. Ja. Så findes der eksperter på et eller andet, så på noget andet. Bare nu, det vil tage så fucking lang tid. Ja, jeg synes, det er så griner, fordi vi har jo mange af de store eksperter her hjemme, mm -hmm. var det? Ja, vi har eh, Thomas Pape og Henrik Inghoff og hvad finder den hedder, Lars et eller andet. Og var det vi have have Nicolas en Scharf og... En svampe... svampe jo, Thomas Lesø, ja. Jacob Jakob Heilmann. Ja. Vi har virkelig mange af de sådan front ja. eksperter. Det er ellers ærgerligt, at vi ikke får lyttet til dem. Altså eksperterne er helt muligt, ikke? Jo, jo, men de er også, det er jo fordi, de har jo super travlt med at beskrive arter og lave deres forskning, ikke? Ja. Så det her populærvidenskabelige de hejs, vi laver på under, det er slet ikke. Nej. Det er ikke alle, der har tid til det. Nej. Men det er kun os. Som sagt. Det er kun os. Det er kun Hvis du tog ned, og lad os sige, at du tog, ja, fuck det, du tager en måned i Kongo, du samler alt det, du overhovedet kan, du kører pitfallfælder og malayser, og helt lortet. Jeg vil... Altså, jeg vil ikke tvivle et sekund på, om så du brugt hver dag resten af dit liv, ikke? Kan jo, okay, du vil aldrig nogensinde få beskrevet eller få identificeret alle de arter, du fanget. Du bruger jo også af de gode fælder nu, ikke? Mm -hmm. Kan du ikke bare huske, kan du huske bambuspinden med det der dumme net ude for enden? Ah ja, det er der, den, den lille man kalder det bambusle. Det ja, er bambusle. <laughs> ja. Hvad, hvad hedder? det? hedder vel bare et net, gør det? Jo. Ja. Altså, hvis der er en ordentlig pose på, så er det sommerfuld net. Ja, så lige der, hæft, lige det Lige vente der. Op. Ej, det var jeg godt nok. Og så lige ud ved hyben, hybentræerne og sådan noget, ikke? Mm -hmm. ude fange nogle skorpionfluer. Oh, shit. No. Nå, bare nu med de ord, der hopper vi videre til næste nyhed. Og vi tager til øh, Filippinerne. Hvad sker der der? Jamen, der sker simpelthen det, at... Øh... Det er ikke, du tager det, vel? Nej, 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 nej. Vi skal så vildt blive det slet ikke. Nej, no, Det er en gut, der hedder øh, Dioscoro S. Og jeg siger det med en lille smule spansk dialekt, fordi at Filippinerne har været spansk koloni. Mm. Og, øh, i 19... Og det skal vi jo hædre. Jamen, det skal vi da. det skal vi da huske. Ja, <tryk> Altid huske. historien. I 1953, der var der en gut, ham her Dioscoro som fandt nogle frugtdure på et bjerg, der hedder Negros, eller Negrosbjerget øh, i Filippinerne. eller er det øen, der hedder Negros. Det kan jeg huske. Der var der er et sted, der hedder Negros, som enten er et bjerg eller en øh, ø. Og han fandt så to frugtdure, nogle grønne nogen. Og øh, han gjorde, hvad man jo selvfølgelig gør, når man finder den slags fugle, som man aldrig lige har stødt på før, øh, og han, så han, han plukkede dem. Og den ene af dem, den mistede han. Den anden af dem, den kom ind og blev udstoppet. Og... Øh, den er så det eneste eksemplar, man nogensinde har set, og det eneste eksemplar, man overhovedet har, af den her art, som hedder Nikros frugtdu. Han fandt de to eneste, ja. og fik så tilfældigvis skudt dem. Ja, det var ikke, det ikke overhovedet tilfældigvis. Han plukkede dem bare. Fuld overlæg. Det. Og han var ornitolog. Det er sådan, man gjorde, gør. Galatea-ekspeditionen. Ja, skød bare ting. Ja, 100. Plukkede alt. Ja, så, var man det med hjem. Yes. Prøv at se, hvor flot det er tog skød det, og hvis det var noget, der skulle med hjem, så kunne du ikke have kødet med. Så der er det noget med, hvis du er fugl, skal du dem bare op, flår du svinet, mm. øh, lige på en eller anden måde, sørge for, at det er hjembart skinnet der. Og så, øh, ofte, så spiste man jo øh, fuglen. Ja, ja. Der er en gut ude på KU, der hedder Jon Fjeldså. Han er en fucking legende. Han er, det er Han er den, der har spist flest troede fugle nogensinde, ikke? Højst sandsynligt. Højst sandsynligt. Er det det? Jamen, det vil jeg tro. Det er ikke for sjov. Han er det Carsten Rabecks mentor. Okay. Du vil elske ham. Han er sådan... Han er ikke en, særlig, han er ikke en specielt stor mand. Og han går med hawaii der er åben ned til navlen. Okay. Men ikke på hipster Nej. På øh, sådan her, jeg har gjort siden 60'erne måden. Okay. Så han er stort fuldskæg. Yes. Næsten skaldet. Han ligner Darwin sindssygt meget. Perfekt. Og han er... En af de verdens nulevende største eksperter på fugle, særligt fra Andesbjergene overhovedet andelsbjergene, undskyld. Han er altså en legende. Mm. Han er egentlig svensk, og han snakker der er sådan forholdsvis svensk-dansk. Han ved så meget. Ja. Der er så mange papers, der har været på sådan forsiden i Nature Science, hvor det er jo en fjeldså. Okay. Og han har været med på nogle af de ekspeditioner, hvor de har skudt fugle for at tage med videnskabsnavn, og så har de spist dem. Så han har spist alt Jeg tror faktisk, han har spist nogle fuglearter, der er uddøde nu. Han er vild. Det er altså det er en smagsspecial, jeg kan mærke det. Han er vild. det kunne være en fed special. Lige ind og spørge, hvordan er det, alle mulige forskellige fugle, de smager. Han er... kan jeg huske det. Fu, ja, smager den også en kylling? Hvor <laughs> meget smager den af kylling? Ja, hvad skød du den med? Ja. Var, det også with uh, var det også med <laughs> Det er egentlig sindssygt, at vi har været et sted, hvor vi bare tænkte, ej, prøv lige at se den der. Ja, skyd den lige. Kom, mm. så nakken. Ja, og, og så man, er det bare med hjem. Ja, ja. Man gør det, vi gør, og vi gør det jo stadig. Med, Ej, men, nu gør vi det bare for sjov, jo. Ja, vi gør det er jo ikke, ikke så... fordi vi, studerer vi vil studere dem. Nej, vi gør det ikke så meget med store, større, større dyr, der gør man det ikke så meget mere. Det er ikke så vidt, jeg ved. Men hvis det er insekter og alt, der er mindre, det er bare ned i alkohol med det. Hjem til samlingen. Okay. Uh... Og noget af det kan jo godt være troet. Jamen, det ved vi jo ikke nu. Nej, ja, præcis. Ja. Øhm... vi kommer langt med. Det gør vi. Okay, frugtduen. Hvad var det? Han havde skudt nogle frugtduer, ikke? To stykker. To frugtduer. Tilfældigvis de to sidste i hele verden. Ja, Angivet lidt. Det er jo det, måske. Eller hvad? Fordi, og det er det, der er her, man ved ikke om arten stadigvæk findes i naturen. Nej. Men man ved heller ikke, om den er uddød, men der er ikke nogen, der har set den siden 1953. Okay. Så vi kan konkludere én ting. Mm. Den er sky. Den, er <laughs> den gider slet ikke. Meget kryptisk. Den er med al sandsynlighed kritisk troet, ja. hvis den stadig findes. Og den er med 100% sikkerhed sjælden. Mm. Meget sjældent. sjældent. fuck. Man kan jo sagtens være sjældent uden at være troet. Mm. Altså, det er jo helt normalt. Det er mere normalt at være sjældent, end det er at være normalt. Det er sjældent at være normalt. Og nu bliver det for filosofisk til mig. Der findes ikke specielt mange normale arter. Nej. Der findes mange flere sjældne arter. Okay. Altså, prøv at tænke. De dyr, du ser mest. Ja. Gråkrav, ringdue, øh, grævling. Gud gør mm. du røv, mand. Det findes ikke. Æren, for eksempel. Ja. Og, Bæver. Stjævn. Yeah. Den vil du se mere sjældent, ikke? Ja. Yeah. Du kan også se rotter, for eksempel. Det har du også forholdsvis tit, ikke? Jeg har set store, fede rotter her i København. Jeg har aldrig set en rotte. Er det rigtigt? Jeg har aldrig. Den giver gode point på fuld penge. Gør den det? Ja. Hvor ofte ser du... Hvorfor går du rundt og leder efter rotter? Jeg ser dem bare nogle gange. Ah, det kunne måske også have noget at gøre med, hvor du bor. Det kan jo selvfølgelig det til dels også være det. En del. lille landrotte. Ja, ja en klam <laughs> lille rotte. Man. Nej, jeg tror faktisk en gang, jeg kørte over en, men jeg så den ikke. Der var øh, i København, ja. og så kommer jeg kørende. Og lige pludselig, mm. der er der, min cykel, den laver sådan en hopping, du ved, ligesom Nisse, Nisse Puck. Ja, nej, det er en Labrador, du rammer der. Ja, Er ja, der var også... Ja. Kars? Nej. Ja. Øh, men så var der sådan... Miau! Eller et eller andet, Det sagde sådan... Fit! Som om, at, ja. ja, det er en kat. Okay, nej. Den død. Ja, Mm. Er Råd er, er heller ikke røde, vel? Nej, de kan godt være meget brunligt til den røde side. Okay, ja. Ligesom vi er... ja, det er Der okay. kommer jeg da lige for at købe noget. Ja, det kan man faktisk sige. Jeg har råd Eller det du kan du frem til? Har lidt, ja, det er sagt. <laughs> Bånden er, der med ja. rotteskæg. <laughs> rotteskæg. Nu er det sådan med den her due her. Mm. At man ved jo som sagt ikke, om den øh, stadig findes. Men man har lavet nogle modeller på det, hvor man har kigget på naturområder, der er her. Også naturområder, som faktisk er naturområder endnu. Og så har man kigget på, okay, fra hvad man ved om det her ene eksemplar, hvad man kan sige ud fra dens DNA osv., så vil man, har man lavet nogle modeller, der viser, at den måske stadig findes, og man ved måske hvor. Så det man vil gøre nu for at finde ud af, om den stadig er der, ud i skoven. Nej. Ja. Men faktisk, jeg tror næsten at den ene ting, det tror jeg faktisk godt, at du kan gætte, for den har vi lige snakket om. Mm, Lort. Det vil man faktisk også. Altså i e DNA. Ja. ja ud og så se på lort og se på... Du kan sikkert også tage vandprøver. Du kan tage sådan et eller andet DNA fra miljøet, og så kan du så lede efter dens DNA. Og så vil man sætte mikrofoner op, og mm. så vil man se, om man kan høre et fuglekald, som man ikke kender. <coughs> fordi man aner jo ikke, hvad den siger. Det er så griner bare altså, at lede efter noget, men man ved ikke hvad. Præcis. Og det er total udelukkelsesmetode. Ja. Så ved man med, jeg tror, der findes en, i hvert fald 20 andre arter af frugt, du, og så kan man sige, okay, de har cirka de her lyde, så hvis det er noget, der ligger lidt hen af, så kan man snørkle sig ind, ikke? Nu har vi sikret os, at det ikke er bare fordi, han har lavet Frankenstein med to forskellige duer, og så bare påstået, at han har fundet en ny art, ikke? Har du noget med Frankenstein? Frankenstein Hvad? Frankenstein Har man, har man nogensinde oplevet det, at man har gået lidt efter dyr, som i virkeligheden ikke har fandtes? Ja. Man gjorde det med dem, der hedder Fiji Mermaids. Har du hørt om dem? Nej. Prøv at søge på Fiji det. Fiji Mermaids? Så skal du se noget, der er fucking creepy. Hvad sker der der? Jamen, det er... Jeg vil bare kigge på det, så kan du det. Er det en... Øh... Er det en gut med lidt for meget fritid, og der ikke havde nogen vinduer ude i hans i øh... jøsses kineser her. Okay, ja ja, der, det... der, sn der snakker vi simpelthen øh... noget Big Ja, du har taget en æve og sammen med en fisk. Det gjorde man jo dengang, nogle gange, da man i gamle dage, når man sejlede ud i verden, så okay. fandt man jo alle mulige eksotiske dyr, og så for lige at fuck med dem derhjemme, så fandt man på sådan noget der, hvor du syede dyr sammen og sagde, prøv at se, hvad vi har fundet. Og man vidste jo ikke bedre dengang, så der tænkte du, okay, jamen, han har også gjort det med narvaler, hvor du har taget hornet og sagt, det her, det er et... Øh, enhjøring. Ja, og der har du, folk jo set det der og været sådan, det ligner fucking meget, sådan som man ja, tror, ja. at det er enhjøring. jo, jo. Så, Dengang, der troede kan man... Really jo på, dem? Nej, man troede jo på alt muligt lort, ikke? Ja, jo. Så det er klart sket, det der. Fiji man, det ser fuldstændig vanvittigt ud. Ja, så det ligner Ja, altså hvis man skal tage det, så er det sådan en slags øh, udtørret abes overkrop, mm -hmm. som man har syet fast på en eller anden form for stor abor. Det er fucking creepy. Ej, hvor er det ulækkert. Det ligner sådan noget, der sagtens skulle være med i Harry Potter. Mm -hmm. Ja, fordi det ligner Ron Weasley, eller Men er der nogen, der ikke er sådan super klamme eksempler på det her? Nogen, der er, er sådan frankenstein som er mindre klamme? Ja. Jeg kunne, jeg kunne forestille mig sådan noget som, hvad er det, næbdyret der, ikke? Mm -hmm. Der har man kigget på det og tænkt, ej, Carsten. Jamen, det gjorde man, da de tog med tilbage. Der troede man jo, at de havde syet en, en and og en bæver sammen. Bæver? Og man troede, at man troede at man faktisk ikke på det, har jeg hørt i rygter om. Og mm. næbdyret er sådan... Ja, vi har snakket om det før, ikke? Det er det, er det eneste giftige pattedyr, ikke? Nej, ja, der er få giftige pattedyr. Men det er, sådan, det er den eneste giftige monotrem. Det var det, jeg mente jo. Mm. Det kan du godt huske. Ja. Den ligger, det er et pattedyr, der ligger æg. Ja. Altså, ligesom, ligesom farbrusen. Farbrusen. Ja. <laughs> Præcis. Og så har den et næb, og den har en bæverhale. Og den har elektroreceptorer i næbet. Så og den, en giftkro giftkrog. Ja, ved forbenet. Og så er den bioluminent. Ja, den er sgu egentlig også. Den er biofluorescerende. Biofluorescerende. Ja, tror jeg, det hedder mm. bio Hvis du lyser UV på den, så bliver den grøn og lilla. Altså, <laughs> den her er fucked up. Det er sådan... Åh, oh, kæft, det dyr, mand. Den er så vild, mand. 100, det er bare... Altså, der er en eller anden, der har bare siddet og samlet dyr på et eller andet tidspunkt. Og så det har ligner, der bare været nogle ting til overs. Det ligner Der er nogle dyr, der bare... Hvor man sådan... Hvad skete der den dag, mand? Ligesom artvarken. Ja, den er godt. Det troede jeg heller ikke på. Det er jo en kænguru, der ligner en trøffelgris. Det er ingen af delene. Den er fuldstændig i sin egen gruppe, rent fylogenetisk. men den ligner med sådan en svinekænguru. Og de er jo store og alt ved det er mærkeligt. Ja. Hvad er den også, det hedder den der kæmpe fisk? Den der, der bare ligner sådan et stort stykke brusk med øjne? Klumfisken. Øh, Klumfisken. Er det den, den hedder? Mulla Mulla. Ja, Mulla Mulla. Og, og også fordi, den, den altså, der er jo mange fisk, de ser jo ikke just intelligent ud, men det her, det ligner klart den dummeste fisk, af dem alle sammen. Hmm, den er meget dum. Og den er også dum. Det tror jeg, det er en fisk. Mm. Nå, vi, øh, vi hopper videre. Til. Lad os sige, at vi blev færdige med den her nyhed. Den nyhed er afsluttet nu. Ja, tak. Øh, vi hopper tider til øh, en nyhed, som er forholdsvis kort, men som er lidt mm, trist. Øhm, der bliver simpelthen slået varmerekorder igen og igen og igen og igen. Sidste år det er det varmeste år, man nogensinde har målt. Det var 1,49 øh, grader over det præindustrielle genn gennemsnit. Og øh, januar i år var sygt varmt. Februar var fucking varm. Marts ser ud til at blive ekstrem varm. Der bliver simpelthen slået varmerekorder konstant. Det er sådan, at øh, februar i år, altså 2024, i Europa, der var februar 3,3 grader over normalen. Og nu skal vi jo passe på, at vi ikke kommer til at lave en lomborg og cherrypicker. Fordi en måned, det er jo ikke et år. Så man kan sige, at i år kan jo principielt nå at blive det koldeste år nogensinde. Men hvis det fortsætter, som det har været indtil videre, så kommer det til at blive det varmeste år nogensinde. Mm. Det er altså 3,3 grader over normalen for en måned. Det er rimelig fucking meget, altså, når vi skal holde os under 1,5 grad stigning, hvis vi skal overholde parisaftalen. Det virker det virker som en substantiel stigning. Det er substantielt ja. og signifikant, det her. du. Men hvad, øh, så, <tøk> Men. Okay, det er bare lige for. En gang imellem, så får man jo nogle gange skudt det der i skoene, at øh, vi snakker om øh, varmestigninger, men man skal huske på, så er der altid en eller anden klimaskeptik, der kommer og siger sådan, ja, men det er jo ikke sikkert, at vi har datasæt, der går længere tid tilbage, bla bla bla. Så hvordan er det, når man skal længere tid tilbage end f.eks. det præindustrielle? Er det så fordi, at man kigger på lignende æraer i sådan noget Carbon 14, et eller andet pis, øh, hvad, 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 hvad der foregår? Ja, men når man skal langt nok tilbage, så, du, så kigger du på kerneboringer, for eksempel. Og så kan du kigge på... Hvor meget CO2, der har været i atmosfæren på pågældende tidspunkt, eller hvad? Ja, det, det ved jeg faktisk ikke, om man kan se. Nu skal jeg passe på, fordi det her er jo arkeologi, paleontologi, geologi. Man kan se i hvert fald... Du kan se nogen... Nej. Du kan se nogle ting. Du kan se, hvis der er et ordentligt askelag lige pludselig. Ja. Så har der været brændt. Ja, Altså, der har nok været ja. nogle vulkanudbrud her. Ja. Og man kan se, <laughs> der har været et eller andet gong. Øh, du kan også se, hvis der er en periode, hvor der lige pludselig slet ikke bliver aflæret noget, mm. øh, kul, altså noget organisk materiale, så kan man se sådan, godt lige en lidt, vi har haft en masse uddøen, ikke? Mm. Så kan du spore det, øh, og så kan man sige, jeg ved ikke, hvordan man ser det med temperaturen, men du har sikkert ret i, at gassen på en eller anden måde bliver aflejret. Ja. Øhm, altså fordi, det er jo ikke bare et gætværk. Tænker jeg. Fordi det er jo lidt nogle gange det, man bliver skudt i skoene af. Nå okay, så har du rullet rundt med... Uh, er, det, er det dig, der har været rundt og taget temperaturen for 250 år siden? Ja, det er det, hvor ja. det bliver dumt. Men, jeg skal... Men det er jo faktisk et godt spørgsmål med præcis, hvordan man ved det. Jeg ved det faktisk ikke. Mm. Hvad jeg til gengæld ved, det er, at det jo ikke unormalt, at temperaturen svinger. Nej, nej. Det er jo det, vi har jo haft istider og alt muligt, ikke? det der er unormalt, det er at temperaturen stiger så hurtigt, mm. fordi den stiger sindssygt hurtigt nu. Ja. Den stiger unormalt hurtigt, og den stiger så hurtigt, så at evolutionen kan slet ikke følge med. Men er det ikke også det der med, at når man for eksempel snakker om, at der er stigende CO2 i atmosfæren, bla, bla, bla. så hvis du øh, tager til Arktis for eksempel, ikke? og så du bor ned igennem isen, så har der også nogle små luftlommer. Mm. Med, med luft i, og så ja. kan du analysere, hvor meget CO2 der er. Og alt efter, hvor langt nede det er, så har du en eller anden form for idé om, at det er så og så mange tusind år tilbage, bla bla bla. Så det er jo, det ikke lidt på den måde, hvor man siger, at over de sidste 100.000 år, der har det intensiveret ekstremt meget inden for de sidste, lad os sige, 250 år. Eller bare 200 år. Jo, måske... Men det der med, hvor meget CO2, der har været i atmosfæren, er ikke en til en øh, lige med den temperaturstilling, der kan være. Fordi der er også andre drivhusgasser. Mm. For eksempel, så er der metan, og så er der lattergas. Ikke? Mm. Hvor at... Ja, ild er jo den st største... Den... Ild er, faktisk, det er jo en kombination af forskellige gasser. Ja. Så det, vi indånder som ild, det er... Man kan sige, at oxygen udgør vist okay, nok 17 eller 20 procent af det. Mm. Men størstedelen, det er nitrogen. Mm. Som, det er jo faktisk det, vi indordner mere end ild, men det kan vi ikke bruge til, når vi skal ned og køre processen i vores mitokondrier med de forskellige cytokromer. The powerhouse okay. of the cell. And the powerhouse. Ja. Så, men ild og oxygen, det er det, vi bruger dem tit som synonym, men det er ikke helt det samme. Nej, ah, okay. Men det, er det gasser? Det, ja, det er der, hvor du får sådan en kemiker, han vil give dig et over og nallerne. Og man okay. er sådan, Hold nu nu bare dit fucking Hesla. lab. <laughs> Hold nu dit fucking lab! <laughs> ja, okay. Jamen, det er bare... Så okay. Hvis der, er nogen, hvis der er nogen, der ved præcis, hvordan man gør det, så må de godt lige skrive ind jo. Ja, det er I faktisk gang. spændende. Det er geologi. Det er ikke det, vi er stærkest. Nej. Jeg, jeg kender det. Altså, jeg er jo, altså, jeg er jo klart stærkest i øh, udsagn, som jeg har hørt i en eller anden tangential øh, video med noget Joe Rogan-agtigt noget, ikke? Der ja. er jeg altid sådan lidt, puha, det lyder som noget fakta, det der. Det prøver jeg skulle lige at gemme. Ja. Jamen, altså, vi har alle vores klæbehjerner fungerer på forskellige vis. Mm. For eksempel, nævn i en film, og så kan jeg nævne hovedrollen. Jeg skulle lige til at nævne, jeg skulle lige til at fucking nævne Pøl Harper. Mm, det er Ben Affleck, Men og så er det Josh Hartnett. Men nægter simpelthen at sidde og snakke i vores podcast mm. om Ben Affleck, den værste skuespiller nogensinde. Men den ene af de bedste Batman nogensinde. Vi hopper til næste nyhed. Ja tak. Godt, nu hvad siger du, hvis jeg siger øh, lovforslag 364 2019 i Brasilien? Jeg tænker, jeg tænker, noget... Øh, det må være en slags 2,0'er til noget Jeppe Kofod. Noget Mercosur-aftale. Noget, mm. noget øh, hvis vi ikke handler med dem, så kan vi ikke påvirke dem. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, er det forkert? Ja, men for det er jo ikke helt. <laughs> det er delt. Okay. Det er det har du lagt dig hårdt i. Ja. Det er, en, øhm, trak, det er et lovforslag, der er kommet op i Brasilien, mm. hvor man kigger på... At øh, ophæve beskyttelsen for nogle områder, som ikke er tropisk regnskov. Der er jo, alt, der er jo meget fokus på regnskovsfældning, mm. også? Vi skal altid høre om regnskovsfældning, ja. selvfølgelig det er det også vigtigt. Men hvis nu der bare er noget kedeligt skov, altså sådan noget gribskov noget i Brasilien? For eksempel, ja. for eksempel, eller hvis der er noget sådan lidt græsland, hvis der er ja. noget vådområde, mm. hvis der er alt det her, så kan man jo sige, hvorfor skal det beskyttes? Ja, ja. Så nu, det har vi jo haft, det har vi haft god held med ikke at gøre i Danmark. Ja, du vil beskytte det, hvis du kan lade være. Ja. Han nu lidt tillid til, at folk mm. passer på det. Så er det sådan med den her, det her lovforslag 364-19, at man vil ophæve, be, fjerne beskyttelsen for, hold nu fast, 48 millioner hektar land i Brasilien, hvor der ikke er skov, men hvor det stadig er naturområder. Ja. Lige for at sætte det op, så 48 millioner, millioner hektar det er fucking stort. Hvad er det, det i mælkekartoner? Åh oh, ja, der er det... Der skal nuller på. Mm -hmm. Det, det er, er fire gange alle. Så er det stort. <laughs> det er kæmpe. Ja, kæmpe. Det, er, det, det er Storbritannien gang to. Okay, det er rimelig stort. Det er meget stort. Ja. Det er primært, hvis nu de forførte det her igennem, og de ophæver den her beskyttelse. Men altså, grunden til, man vil ophøve det, det er, fordi du vil lave tre ting. Du vil lave kvægedrift, du vil lave øh, marker primært, hvor du producerer søjre, og så vil du lave øh, minedrift. Okay, det så det der. er den hellige træninghed inden for øh, naturlig Det er lige præcis det, der er. Ja. det er. ja, Det finder ikke noget, der smadrer mere. Mm. Og øh, det vil gå rigtig hårdt ud over, særligt et vådområde, meget bekendt verdens største vådområde, der hedder Pantanal, som ligger over i, øhm, i Brasilien. Kæmpe område. Altså, og det vil gå ud over halvdelen af Pantanal. Pantanal mm. er det bedste sted i verden at se jaguar. Det er nok også det eneste sted i verden, hvor du faktisk har en ok chance for at se en jaguar, mm. øh, hvis du tager dig over. Der er der en masse, der er vådområder, og så kan du sejle rundt, og så er nogle af træerne langs vådområderne, mm. og langs kanten der, der er der faktisk øh, jaguar. Det ligger en stor sort kat? Det vil være, hvis der er en... Øh, pender. Sort panter. så hvis du, Hvis du ser sådan en, det kan også være en jaguar. Altså en panda, en, det er jo en jaguar eller en leopard, indtil videre. Der er ikke andre, som man har fundet melanistisk. Anyways, ja. kan du huske det der klip, der er sådan en, jeg tror det er BBC, det må det være, sådan en klip, hvor der er en jaguar, der tager og hopper ned på en kaiman, og bider den i og spiser den. Ja, det er ved Pantanal. Okay. Det er det eneste sted i verden, hvor du kan tage hen og være rimelig sikker på at fange og ja. filme en jaguar. Men de er sådan rigtig rovdyr efter øh, der, ikke? Mm. De er pisse ligeglade. Du er, hvis du er et toprovdyr, der går på et toprovdyr, så ja. er du et fucking top rådyr. Ja, det skal jeg da lige lov for. Der har aldrig været et registreret jaguarangreb i verden. Nej, okay. Der har været 10... Må vi skyde dem alligevel? Ja, nogen steder. Du, jeg tror, den er fredet de fleste steder, men... Godt, det kan Danmark, så har vi skudt den. Ja, selvfølgelig. Mm. Der har været over 10.000 registrerede leopardangreb Okay. Altså, leoparder, de kan være... De er pisse ligeglade. De kan være fucking farlige. Ja, okay. Altså, ja, leoparder, også i de steder, hvor de lever tæt med mennesker, primært for eksempel i Indien, mm. det er den, de kan være nøjeren. Okay, ja. Jaguar, ekstremt sky. Hvor, altså, ved man, hvorfor? Er det sådan lidt, øh, man har udryddet deres øh, byttedyr, eller har man rykket for tæt på dem, eller synes de bare, det er pisse sjovt at jage? Det er en kombination af de tre ting. Okay. Leopardens leveområde er mere begrænset. Leoparden lever sådan i den gamle verden, altså øh, fra Afrika og så altså, hele vejen op over Mellemøsten over mm. til Kina, lidt ned på de sydøstasiatiske øer. Og der er bare flere mennesker, mm. og man har ryddet mere natur. Så kontaktfladen er blevet, de, man er kommet tættere sammen. Ja. Og så er leoparden... Problem med undskyld alle, men alle rådhjør-problemer. Husk det. Mm. Okay. Også skaven også alt det problem. Hele lortet. Ja. Øh, og så er leoparder... Det her, det er noget, som... Skriv gerne, hvis jeg tager fejl her, men jeg vil skyde på, at leoparder er af natur mere tilbøjelige til at angribe mennesker, end jaguarer Det ser mm. i hvert fald sådan ud, statistisk set. Jaguarer lever over i fra Arizona, hvor du har øh, El Hefe, mm -hmm. og så hele vejen ned til ja, faktisk Argentina. El Hefe et område eller bare er det fordi bossen er derovre? Det er fordi der er én Jaguar, som man har registreret, der render rundt fra øh, grænsen mellem Mexico og ind i Arizona, okay. og øh, man har navngivet den El Jefe. Nå. det er ikke Bruce, Bruce Springsteen uh, tribute band. Nej, desværre, det er svært. Det skulle bare en kat. The Boss. El Jefe. <laughs> El Jefe. Nå, nu kigger de så på det her i Brasilien. Det vil gå op Pantanal. Så vil det gå ud over et område, der hedder Pampasen, eller Pampas, som ligger nede ved grænsen mm -hmm. mellem øh, Brasilien og Argentina. Og ja. det er sådan et særligt græsland. Det er faktisk sådan et meget prægeagtigt. Det er et kæmpe område, øh, og det er noget ret unikt natur. Øh, og det er super egnet til, at man dyrker landbrug i det, fordi det er jo basically bare... Det er nærmest, allerede, til det. En, ja, det er nærmest <laughs> allerede en mark. Vi er ude og præparere det hele. Den skal bare pløjes du. Og så vil det gå ud over Cerradoen, den her mest artsrige øh, savanne i hele verden, som findes op lidt på to forskellige sider af, øhm, af Amazonas, men også primært i, i Brasilien her. Det er de her områder, og så er der også nogle områder inde i Amazonas, der er der jo også nogle steder, hvor det er græsland. Mm. I stedet en, st en stat, der hedder Roraima, der, øh, der, der er jo åbninger inde i skov. Alt skov er jo ikke bare tæt skov. Æ, og det vil jo så også blive åbnet op, for at man bare kan fuck det op. Jeg hvis... har engang stået på en eng. Ja, ja. skoveng. Mm -hmm. mm -hmm. Omkranset skov inde i noget græs. Ja, tag den. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Kan du huske dengang i 90'erne, man gjorde det? Ja, det kan jeg lov til, for, at man lærte det i banjøslig kørestue. God damn dude, det kan du. Ja. Øh, så jeg vil gerne lige få opsummeret den her nyhed, inden vi tager til de hurtige nyheder, og så vil jeg gerne sige, at det her lovforslag 364-2019, alt ved det er dårligt, og jeg synes, det er åndssvagt. Mm. Okay, godt. Jeg hopper til de hurtige. Det er lort. Det er lort. Nu hopper vi til de hurtige nyheder, mm -hmm. og vi starter i på Borneo. Borneo. Og her ser vi på Borneo. Borneo, fordi Borneo er en ø, mm. og Borneo er delt mellem tre forskellige lande, altså øhm, Brunei, Malaysia mm. og Indonesien. Så hvis du har været, du kan sige at du har været på Borneo i Indonesien, men du kan ikke sige at du har været i, i Borneo på ø, Indonesien. Vel? din idiot. Hvor er du jo på det. Ja, det kan jeg da godt lide at lukke for. Så har man kigget på, på, øhm, på Borneo. Mm, Borne. Der laver man en masse studier i sådan noget med regnskov og regnskovsfældning og konversion til palmolieplantage. Og man ser ligesom på alt det her med... Skal jeg vores sådan til Det, jamen, det er jo det. At der, bliver, der er en ordentlig transition mm. fra natur til noget andet. Ja. Og det forsker man i blandt andet sted, der hedder SAFE-projektet, SAFE. -F -E. Og øhm, anyways, nu har man fundet ud af, at det er sværere for træer at etablere sig, øh, altså hvis du planter nogle sidlings, nogle små træer ud, nogle hvis du laver nogle små træer planter dem ud et sted, hvor der har været skov, regnskov, så er det sværere for dem at etablere sig, end hvis du planter dem ud et sted, hvor der er skov. Okay. Og det er på grund af alt muligt. Det er på grund af det mikrosamfund, der er i jorden, det er på grund af de skyggeforhold, der er, det er på grund af den diversitet, der vil være blandt de træer, der er. Der er alle mulige ting. Summa summarum er bare lad lige være med at fælde for meget regnskov, for mm -mm. det er fucking besværligt at få det tilbage. Nå, så hopper vi videre til det næste her. Så. Vi, vi har sagt det mange gange, de lytter stadig. Vi ja. siger det bare. Vi siger det, lad nu være med at bygge veje i skoven, guys. Ja. Det er dårligt. Alt ved det er dårligt. Mm. Lad være. Øhm, mm. Hvis vi lige kigger, nu kommer vi tilbage til Sydamerika engang, og der har vi jo så nogle skovområder. Vi har selvfølgelig Amazonas, den kender de fleste. Det er den største regnskov. Så har vi den atlantiske regnskov, den ligger over til højre, over ved i det sydlige, Øh, sydøstlige mm. øh, Brasilien. Så har vi Choco regnskoven som ligger op ved Ecuador og Colombia. Choco, Ja, det er sådan det nordvestlige. Og Choco regnskoven den er ret lille, fordi man har fældet hele lortet. Mm. Og så har vi en, en skov, der hedder Gran Chaco, som ligger ved øh, Argentina og Bolivia, sådan lidt mere inde i landet. Og den er stor. Det er den næststørste, der er i Sydamerika. Ja. Og der er jaguarer. Men, så vidt man ved, er der kun 10 hanner. Okay. Du har ikke set andre jaguarer end dem i 36 år. Det var sgu da alligevel utroligt, hva'? Det er svært at bygge en bestand, når du er 10 hænder. Ja, det skal jeg lige love for. Det er et dårligt udgangspunkt. Så det, man gør nu, det er, at Rewilding Argentina, som det lægger lidt navn af, hvad de laver, ikke? Mm -hmm. de har simpelthen sat, lavet en reintroduktion med en hund jaguar i Gran Chaco-skoven. Det er for dejligt. Det er dejligt. Og så har vi til den sidste hurtige. Der skal vi en tur til Colorado. Det ligger oppe i United Soft NNAs. Og <laughs> tæt på Florida? Nej. <laughs> det er det desværre ikke, fordi så er jeg været meget glad, end jeg er nu. Ja. Ikke, at jeg ikke er glad, men Florida gør mig rigtig glad. Ja, du er sindssygt. Colorado, der lever, lever, der en flod, som sjovt nok hedder uh, The Colorado River. Colorado River. Ja, og man kan simpelthen se, at den bliver drænet, den bliver tømt, fordi at man bruger alt vandet til at lave hvad? Afgrøder. Til? Det ved jeg ikke. Hvem spiser det, man dyrker? Nå, foder. Baby. Jo, afgrøder. Er det ikke det? Just exakt. Jeg sætter afgrøder. Ja, ja, afgrøder. Til hvad? Nå, okay, til hvad? På den måde. Kvæg. Ja. Kvæg, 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 bøffer. Kvæg, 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 Ja, store bøffer. I det vestlige USA, der bruger man simpelthen 76 procent af alt det vand, som overhovedet vil bruges. Altså, alt det vand, vi bruger til nogen form for konsum, det bruger du til at lave på den ene eller den anden måde bøffer. Men havde, du ikke, havde vi ikke en eller anden nyhed også omkring, at det var blevet tør for færskvand et eller andet sted? Jo, jo, hele verden. Ja. Altså, vi, lever, vi bruger færskvand langt hurtigere, end det bliver renset. Ja. Se bare på Danmark også, til et godt eksempel. Der er ikke noget natur, der renser ferskvandet. Der er bare marker, hvor det bliver endnu mere lort. Ja. Men der er der ikke også... Øh, jeg tror, det var et eller andet med, at det var... Jeg tror, det var Neil deGrasse Tyson, der havde taget den historie op, eller et eller andet, ikke? Mm. hvor han som en anden idiot sagde sådan, du kan jo bare trække salt ud af, af havvandet. Hvor man er sådan, det gør du ikke billigere, din idiot. Det er meget, meget, meget dyrt. Det er meget dyrt. Ja, det er ikke, ikke en god idé på nogen som helst parametre. Jamen, det kan du godt. Så, altså, så er der jo ikke noget problem, jo. Så er der jo bare en ny industri, der står, op, står der. Ja, og vi kommer ikke til at mangle køkkensalt. Jeg har taget en lytterlyde med. Og øh, den er fra, lad os lige se, en god gut. En ved navn Rasmus. <laughs> uh, hvad er det her? Uh, kunne du se den der, Der jeg lige lavede min telefon ned? Nej. Er du sikker? Jeg snyder aldrig. Behøver så du det? Nej. Mener du det? 100 procent. Nej, mig Jeg okay. aldrig. Jeg behøver ikke lyve. Nå, du får den her. Så vil jeg gerne lige have igen. Det er sådan. Den lyder fucking mærkelig. Er, klar. er det Star Wars? Kan du høre det? Det kan jeg, og det lyder eddermame spøjst. Det lyder som en, der suger på en eller anden særlig måde. Mm. -hmm. En øhm, det er ikke en fisk, vil jeg gætte på. Nej. Okay. Øh, heller ikke umiddelbart gætte på den pad. Jeg vil gætte på det, der. det lyder lidt som en slags fugl. Ja. Og jeg, uden at vide det, jamen jeg, nu gætter jeg bare skud i for fordi jeg ved det jo ikke. Jeg gætter på, at det er en EMU. Det er ikke en EMU. Nej. Øh, ugens styr er kendt for en slags raketgang, hvor den springer op på sit byttedyr for at dræbe det. Den springer op på byttedyret. Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor det hedder raketgang det ved jeg da heller ikke. Nej, så... fordi altså, sådan, du ved, launcher den sig selv som en raket? Sådan helt op i luften. Sådan, rup. Kunne da meget velvendigt. hopper op på byttet for at dræbe Hopper op på byttet for at dræbe det. Med stor klør. Ja, okay, vil jeg vil sige, hvis det er... Jeg vil, måske ikke, jeg vil gætte på, den det er en fugl, så, fordi det er ikke for mange fugle, der ligesom kommer løbende og hopper det er jo mere noget med, så vil de dykke ned og gribe med kløerne der, når det er rovfuglen, Så måske jeg skulle hoppe over til, at det er en slags pattedyr. Men det lyder ikke så pattedyr. Kunne det være, der er jo nogen, der hopper op? Der er jo nogen, der kan... Er det lækat, der lige kan komme slinger sig ind og nakke bytte, der er meget større end den? Hoppe op på det, simpelthen. Altså, det er jo klassisk øh, lækat -manøver, men det er ikke... Det øh, er det Det, ikke? det øh, oh, fuck. Det den her uge. okay. Ja, ikke lækatten, det så. Ja. Øh, ugens dyr er et øh, top det er 40-50 cm højt. Og så vejer det typisk mellem 2 og 3 kilo. Top. Top Predator. 40-50 cm højt og vejer mm. mellem 2 og 3 kilo. Mm. Okay. Her snakker vi højst sandsynligt, og nu skal jeg passe på, men jeg tror, vi snakker om et dyr på en ø. Okay. For et toprovdyr på fastlandet, der er så småt, <hør> det har aldrig, det tror jeg ikke, jeg har hørt om. Så skulle det være en af sådan en, altså nogle af de rovfugle der. Der står på Wikipedia, mm. at det er top -rådyr. Jamen, det kan sagtens være. Ja. Det kan sagtens være. Hmm. Men dermed, du kan, sagt, altså, du kan sagtens være et top der, der er mindre end andre rovdyr. Jamen, så bliver du spist, af de bliver større end dig. Ja, ja, men derfor kan du da stadig godt være toppen, kan du ikke? så er du miso. Miso-rovdyr. Så er vi et miso-rovdyr. Så den ligger lige under. Ja, det, det, det siger det at der er så toprovedyr på Wikipedia. Men mm -hmm. altså, så er det nok et meso. Men altså, lad os sige uh, eksemplet, som vi havde tidligere, ikke? Mm -hmm. Det er da også to toprovdyr, er det ikke? Jo, men kaimanen er det meget usædvanligt, at der er dyr, der spiser kaimaner, for de er ret store. Mm -hmm. Hvor sådan, hvis det er noget lidt mindre, så vil vi med er sådan en klasse, det er sådan noget ulv, spækhugger, bjørn, alt det der, ikke? Mm. Så er ugens dyr i hvert fald ikke et top rådyr. Så det er det et meso rådyr. Jeg tror vist nok, det hedder meso, når det ligger under. Mm. Uh, hvad fanden kan det være, Bono? Den er svær. Mm, 40-50 cm højt. Ja. Så tror jeg ikke, det er et pattedyr. Så tror jeg, det er en fugl. Mm. For sådan, det skal være en meget mærkeligt... Altså, firebenet pattedyr. Det skal være en tobenet, for den kan være så høj og slank. Mm. Og den springer op på... <laughs> er det den der speedfugl, den der fra... Øh, Mæp, med <laughs> Altså... En <Stru> roadrunner? <laughs> Nej. Nå. <laughs> øh, hvad er det her? Øh, ugens dyr laver sådan et slags... Øh, hvad fanden kalder man det? Jeg fandt ikke rigtig ordet på dansk for det. Så lige så, om jeg kan finde det her. What am it in English? Jamen... Jeg kunne heller ikke rigtig finde det på engelsk. Den beskriver bare noget, der hedder læk... Nå for helvede Okay så er det enten en øh... Hedder det læk? Eller ja, læk Ja det hedder læk Det er svensk Det er det som øh, kakapåen laver urfulen urfuglen laver Og tjuren laver Når okay. hænderne de render rundt Og laver sådan en show for hunderne ja. Og så kan hunderne se sådan Okay hvem de vil vælge sig ud ja. Og det kommer af det svenske læk Læk det er leg på svensk mm. Fordi at det er sådan en slags leg de laver okay. Så det der det må være øh, urfugl Det er det ikke Er det tjur? Nej Er det ikke det er kakapo? Nej er det kære? Nej. What the fuck? Dyr har en meget karakteristisk uh, stribet fjerdragt, og kan dreje sit hoved 170-270 grader. Jamen, det er helt sikkert en fugl. Hvad fuck kan det være for en, der laver lig? Og som er to til trække, det er jo en. Den går primært efter gnaver og insekter. Gnaver og insekter. Hvad fanden kan det være, Bondo? Kan det være en eller anden slags? Okay, skal vi, skal vi have noget geografi? Ja, vi er Amerika. Er det en eller anden slags ule? Nej. Laver uler lig? Nej. Nej. Hvad? F... Det kan godt være, at det er en slags urfugl faktisk. Er det en. Øh... Uh, Jeg tror, at jeg har skudt en af dem her i Red Dead Redemption 2. Det har du helt sikkert. Det er en. Oh, det er ikke en trappe. Fordi det var de også mindre. Eller de større. Giv mig ledetråd mere. Jamen, hvad er ved at være der? Okay, øh, på engelsk... Nej, okay, du får, øh, hvad der er en del af det, af det danske navn, hmm. som den deler med et slags krydderi. Salvie. Salvie? Ja. Det kan være, du faktisk nok har nemmere ved det engelske navn. Hvad er det nu, salvie hedder på engelsk? Sal salvia? Nej. Nej. Nej, salvia, det, det skal det, du ikke i nærheden af. Ja, det er det det, der ja. ryger? Ja. Det er der hvis du gerne vil ned på bunden af havet og leve i 40 år. Ja, hej hej. Det hedder hmm. sage. Ah. Hvad? Vi, lød vi løver rigtig meget tør for ledetråden nu, Alexander. Jamen, jeg tror sgu ikke, jeg kan gætte den. Mm, skal vi se, om der er noget mere. Den lever blandt, hvad hedder, salviebuske i USA. På store, åbne og større heder. Hvad fanden hedder den, sådan en svin? Det er en salviehøn. Salviehøn? Ja. Jeg skal aldrig høre om. Har du ikke det? Nej. Jeg skal lige se den. Hvad hedder den på... Er det en sage -crouse? Ja. Prøv den her. Den her Saturn, Skal du bare se. Ja? Nå, det er den, der kan pusse sin uh, pose op der. Ja, ja. En sage -crouse. Men den laver det der til sidst, ikke? Det er jo simpelthen helt fuck, det der. Det ligner jo simpelthen noget fra en science fiction film. Ja og, det, ja, og det kunne rigtig godt bare ligne en eller anden form for en, en, en prægtig Det er det. Det kunne det faktisk godt. Ja. Tænk, hvis den vejede 400 kilo, da den kommer ja. der. Men ved du, hvad den tilhører for en slags øh, dyreart, et eller andet slægt? Hvis det er grouse, mm. det er jo... Hvad fanden er det, de hedder? Men kunne den, være, den kunne godt være familie familien med urfuglen, ikke? Jo, men sådan jeg tror... At, sådan, en rigtig landlevende fugl. En urfugl er vist en slags grouse. Der er jo de der, det irske famous grouse og snow grouse mm. og alle dem der. Canada grouse. Ja, det er det her. Ja. <laughs> der må jeg være svarskyldig, af. det er igen... Jeg er jo ikke så stærk i antiloper og grouses mm. og... <laughs> Kan det, hedde, kan det hedde jordfugl? Jeg synes, jeg så et eller andet her. Ja, måske. Jordfugl. Det kan godt det ja. Mm. De er jo typisk sådan lidt... De, det er jo ikke nogen, der flyver. Rigtigt. Nej. Det er jo nogle jordlivende nogen, ikke? Ja, ja. Men lækking? Ja, læk. Ja. Det er simpelthen det, at paringsritual på en måde, eller en del af sådan den reproduktive proces, ja. så hænderne render rundt og ligesom laver det der leg, og det gør mennesker jo også så. Fuldstændig. Vi laver også læg. Ja, ja. Det er jo fodbold. Mm. <laughs> ja, det ikke er ikke en løgn. Det ikke er ikke en løgn. Men løbere laver det jo også. Der har man noget, der hedder fartlæg, som er sådan et svensk princip, hvor man sprinter efter den, øh, det nærmeste det, øh, punkt mm. Så vælger du bare noget. Så siger du sådan, okay, den der øh, netto, der ligger derovre, ja. så fartlæg, så sprinter man det. Trip, to, traps. Ja. Skal vi til at videre Ja. Ja, vil du ikke læse det første spørgsmål op? Mm, det kan jeg da godt prøve. Kom med det. Hvor skal vi hen? Vi skal til... Nu lige se her. Rasmus. Æ, det, vi har fået ja, et spørgsmål fra Rasmus. Hej, det til. Hej, Rasmus. Hej, Rasmus. Jeg er kæmpe fan og fastlytter af podcasten Day One, baby. Mm. Mit spørgsmål går på, hvorvidt mine små spiger i vindueskarmen, som bliver vandet med vand fra hanen, kan klassificeres som økologiske, når man hører om, hvor mange rester af sprøjtegift og pesticider, der er i vores grundvand. <laughs> Tak for et dejligt program, og den gode energi sender ud i vores allesammens ører, KH Rasmus. Tak for spørgsmålet, Rasmus. Tak det bliver spørgsmål. et nej. Øh, ja. Der, må jeg lige komme med en tilføjelse? Ja. Rasmus, øh, hvordan, jeg ved ikke, hvordan du hælder det ud. Jeg har ikke set dig, hvordan du vander de her planter. Men... Forsigtigt. Det kan jeg mærke på Rasmus. Ja, men har han, altså, for snakker vi, en stor åbning i vandkanden? Hælder han med et glas vand? Hælder han med sådan... Hmm. Hvad bruger han til at hælde? Bruger han sådan meget en præcis lille dut? på sådan en præcis lille øh, barista -kanden. For hvis mm. det er meget præcis fanding, mm. altså en form for miniatyr-præcisionslandbrug, ja. så... Er skal der, han have støtte? Så må du kalde det lige, hvad du Ja, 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 ja. Tror du ikke, han kan få noget hektarstøtte for den vindueskarm der? Jo. Og han er, jeg er heller ikke, han skriver, at han har nogen mink. Næ. Nee. Det skal han da kompenseres for. Ja, havde han ikke planlagt det på et eller andet tidspunkt? Det tror jeg, hvis nok han havde. Har vi rundet de 40, million 40 milliarder nu? Nej, det kommer Ja, ja. Jeg tror heller ikke umiddelbart, at det lyder, som om han har dem i vindueskampen. Jeg tror ikke, han har noget land. Så dyrker han jo ikke nogen lavbundsjord. Nej, lige præcis. Rasmus, der skal du altså have noget kompensation. Ja, det tænker jeg også. Det skal du da. Hva? Og i det her med, at du ikke vil putte sprøjtegift og pesticider ned, mm. der skal du da kompenseres. Ja, ja. Du, skal skal da have penge. Du, jamen, du skal da også have penge for at øh, have de rigtige intentioner. Det skal du da i hvert fald. Det er, altså jeg, er jeg kan mærke, at jeg bliver næsten sur nu. Mm -hmm. ind. Og Hvad er søge. det for nogle spire? det er lige meget, han skal der have støtte. Nå, ja, ja, men altså, det kunne da godt være, at det var sådan nogle lækre spire. Det kunne da være, at det var noget lokal landbrug eller et eller andet. Okay, noget det lyder dansk. sådan noget, at man kan få noget støtte for det ja, der. Ja, det tror jeg da også. Det er da lokal, lokal fødevareproduktion. Ja. Altså, undskyld mig. Rasmus, altså, kan du da med det samme komme vi lige ind og søge noget støtte? Få bakset noget på benene her. Hu have, her ting i gang, at du render rundt. Der, der står bare penge op i den vinduskarm og står og venter. står bare tækker. Ja, det er da helt farvet på Rasmus' vejen ikke at blive kompenseret for alt det hårde arbejde. Ja. Hold nu op. Nå, tak for det spørgsmål, Rasmus. Vi hopper videre til det næste spørgsmål, som er fra Marius. Og Marius, han skriver, hey DDT. Hej Marius. Marius. Super godt indhold og meget spiseligt indhold, I laver. Mm. Tak, Marius. Et indspark herfra. Jeg bliver ofte mødt med, jamen konen er jo allerede slagtet holdningen. Nu her med stenbiderovn tænker jeg, at det bliver det samme. Roven er jo allerede på tallerkenen. Så jeg blev virkelig interesseret i, hvor stor en effekt ændring i købsmønstre egentlig har, og hvor forsinket den er. Så jeg efterspørger en form for beskrivelse af rejsen, fra vi alle køber mindre kød, stenbider, avocado osv. til CO2-effekten egentlig kan mærkes. Jeg regner ikke med, at I lige kan svare på stående fod, men jeg tænkte lige, at jeg vil dele med håb om, at det kunne blive et interessepunkt for jer i podcasten. Mm. Tak for det, Marius. Og man kan sige, at det her det er jo god, gammeldags, klassisk udbud efterspørgsel. På en måde, hvis nu, at der bliver produceret, lad os sige, der bliver produceret mere oksekød, end der bliver efterspurgt, så bliver det jo bare frosne og smidt på lager. Det mm. så vi. Der var jo et lager her for et par år siden, hvor der var 80 ton oksekød som baldo, som ikke blev solgt. Ja, altså, som var et år ti gammelt. Mm. det gør du. Der var også for nogle år siden, hvor at, uh, på EU, der blev simpelthen ikke solgt. Vi producerede mere svin, end vi kunne sælge. Og der kom nogle af de tunge landbrugslande, f.eks. Polen og Tyskland, hvis nok Spanien, de gik sammen og sagde, så må EU, altså hele Europakommissionen, lige hoste op med nogle penge, og så må de købe det. Mm. Så man kan sige selv, hvis at efterspørgselen, eller udbuddet, det er større end efterspørgselen, det her, det er landbruget. Altså, de skal nok blive kommenteret i noget tid, men hvis efterspørgselen falder længe nok, så, øhm, ved der jo, så kan det ikke betale sig at producere mere. Mm. Så hvor lang tid det tager, det ved jeg sgu ikke. Og man kan sige med stenbider fra... Altså, med problemet med stenbider, det er ikke CO2-aftryk. Problemet med stenbider, det er, at vi spiser en kritisk troede, dyr, fra en kritisk bestand. Mm. Der kan man sige, at hvis vi alle stopper med at blive stenbyder. stenbidsæsonen er ikke særlig stor. Det hen over en to-tre måneder, man fanger dem op max. Og det vil de jo nok også gøre at starte på næste år, indtil de finder ud af, at de kan sælge det, og så sælger de det højst sandsynligt til udlandet, hvis det er. Så der vil jeg nok tro, der vil det nok tage et år eller to. Det er jo ikke der, man skal lægge begrænsningen. Øhm jeg tror bare, at det, der er problematikken med alt, hvad du fisker, og hadet, det er, at det, det har sådan en slags mystik på en eller anden måde. Ikke? Mm. Og jo dyrere det bliver, ja, jo mere eftertragtet, eftertragtet bliver det. Jeg tror det svært, du har ret. Den der, øh, jamen kronen er jo allerede slagtet. Hvor langt vil man tage den tilbage? Ja, ja. Altså, du kan jo sige, at kalven er jo allerede født. Mm. Eller sådan, konen er jo allerede insemineret. Vi øh, ja. har jo allerede købt kronen. Mm. Jamen, jeg har jo bygget stallen. Altså, du kan jo tage den helt tilbage. Det er også det sådan, det er jo sidste behovet, salgsdag. Behovet er jo allerede opstået. Behold, ja, det er det jo. Og så kan du tage den helt til sidste salgsdato, hvor der ligger en eller anden minister til en femmer, mm. og være sådan, jamen ellers skal den jo smides ud. Og sådan, den skal altid smides ud, hvis ja. ikke du kører den. Så. Men jeg synes også, der er sådan noget, der er noget ondsindet ved, at... Og jeg, og jeg ved godt, at det er, at det er sådan et markedsføringstrik. Mm. Men det der undgå madspild-markad, ikke? Mm hvorfor er der ikke nogen, der går ind og siger, undgå overproduktion af mad, markedet, agtigt. Mm, yeah. Altså tager noget ansvar for, at der simpelthen bliver produceret meget, og indkøbt for meget, mm. fordi det ligger... Jeg synes, det ligger sådan en underlig skyldfølelse over på forbrugerne. at det er yeah. ej, du bliver altså nødt til at købe det her, fordi ellers så, øh, hvad er det så går det jo til spil, Præcis. og så er det lidt din skyld, fordi du har valgt ikke at købe det. Præcis. Som jeg synes er noget fucking pis, fordi ja. det er jo blevet købt ind. 100, man burde give billede. Det er jo ikke mig, der fortæller Rema, hvor meget de skal købe. Nej. 100. Ej, nu skal vi holde Rema ud af det her. Netto. Jamen, altså, først så vidt, men du har da ret. Det er, der er en god pointe. Ja. Undgå madspil, hvor man sådan, skal ikke os, der har bestemt, hvad I skal købe ind? Nej, nej. Det er heller ikke os, der har bestemt, at I skal producere så mange. Nej. Og supermarkederne svigter generelt over hele pladen. Så svigter de super meget alt ansvar mm. i forhold til alt, der hedder bæredygtighed. Det er ja. jo dem, der køber alt det lort, som man kan købe. Mm. Altså fabriksvin osv. osv det gør de jo. Ja. Så sådan, folk vil jo have det. Hvor er det er sådan, det skulle da klart, når I sælger det. Ja, ja. Ellers hvor skulle I så få det fra? Det er også sådan en underlig ansvarsfralæggelse på en eller anden måde, som om man ikke må deltage aktivt i det samfund, man er en del af. Mm. Fordi man er virksomhed. Så er det, bliver det bare den der profit. Det, det, er på markedspræmisser. Vi har ikke noget valg. Ja. Vi har ikke noget valg. Det er, kun for Brunden, Men det er der, jo aldrig der. på markedspræmisser. Det er jo igen det der, når vi har den samtale omkring politikere, der siger sådan, jeg kan ikke forholde mig til, øh, hvad det hedder, jeg har ikke forholdt mig til fiktive scenarier eller hypotetiske scenarier. Så du kan jo tydeligvis heller ikke forholde dig til de fucking klimarapporter, der bliver ved med at komme ud. Og det er fakta. Så du kan ikke både... Altså Bondo. Ja, nu begynder jeg at hisse ja. Klima og alt det der, du kan ikke være sikker på, at det er menneskeskabt. Nej. Vel? Nej. Har du nej. set et menneske, der står og skabt klimakris foran dig? Nej. nej. Jo, nej. Øh. Hold kæft, det har du ikke. Og når det er lidt varmt, så tag nogle shorts på, smæk et par solbriller på. Læn dig tilbage, knap en kold op, det hedder sommer. Jeg kunne da godt brugt noget mere sommer. <laughs> det hedder sommer. Mm. Bondo, jeg har ikke mere. Jeg har heller ikke mere. Skal vi sige tak for i dag? Ja, tak. Vi ses samtidig samme, samme sted næste uge. Tak for i dag, farvel.